andres fornemmelser med en helt ny sang om foråret. Troels Trier, Rebecca Bryn. Pludselig en dag er det som om en kontakt bliver slået fra. Som om der er noget, der er sprunget proppen. Man mærker en helt ny fornemmelse i kroppen. Så er det for igen. Så er det for igen. Så er det naturen. Pludselig kommer springen ned til hinanden i sengene. Så er det for igen. Og når mændene og konerne går og vifter med hormonerne. Og ligger i vegetationerne og slider på kondomerne. Sig selv på mor. Når det hele bare vælter frem, så er det for igen. Så er det for igen. Så er det for igen. Så er det naturen, der kræver sin ret. Så er det for igen. Sig selv på mor. Når det hele bare vælter frem, så er det for igen. Så er det for igen. Så er det for igen. Så er det naturen, der kræver sin ret. Så er det for igen. Ja, hvis ikke det hjælper, så ved jeg snart ikke, hvad der skal til. Og for dem, der vil opleve mere forår, så tager Troels Trier og Rebecca Bryl på forårsturné med deres forårsfornemmelser. En turné, der starter om små 14 dage på Esbjerg Teater, og så fører dem ellers videre over det meste af Danmark. Slutter? Ja. Tak skal I have. Jeg hører, at som sanger, der har de altid regnet for at være en hummer. Ja. Tak skal du have, Troels. Du, lige et spørgsmål, inden I forsvinder. Der er virkelig en kvinde, der er vant til her. Der er virkelig en kvinde her, som er vant til at have med svømmermænd at gøre her. Lige, Troels, inden I smutter. Jeg har den her pop-interview-computer. Ja. Er der et spørgsmål, I helst ikke vil stilles af hensyn til en anden gang? Ja, altså. Når jeg kommer ud og spiller sådan. Nu spiller jeg jo ikke så meget rockmusik mere, vel? Altså, det gør jeg blandt andet ikke, fordi når jeg kommer ud, så kan du se her, så har jeg den her muskel her. Hvordan bærer du dig et helt taget muskel op? Jeg er meget muskuløs. Ja. Jeg kan ikke finde ud af, hvor skal jeg holde gitaren, altså. Skal jeg holde den her, eller skal jeg holde den her? Fordi hvis jeg holder den her, så sidder den herude, jeg kan ikke få fat i den. Ja. Og så plejer jeg gerne at komme nogen forbi, og så spørger de mig, når jeg står der og eksperimenterer det, altså. Spørger de mig, ja, det var det spørgsmål. Sig mig, og du kommer det der spørgsmål, som spørgsmål, Troels, som du ikke skal stilles. Som jeg ikke skal stilles? Ja. Nå, ikke skal stilles. Ja. Nå, så må det være det der, som de så spørger mig om. De spørger mig nemlig, er det svært at puste mave så meget op? Ja, godt. Men det er overhovedet ikke svært, fordi det er noget, vi lærer nede på bodegaen. Der går vi går til træning, og vi dyrker alle mulige former for sport. Går til vægttræning, for eksempel. Jeg tror, jeg kommer op på at kunne løfte en...
en halvanden liter, som der skal magnum hvidvin med venstre hånd, mand. Tak skal. En sport, som er meget populær, kan du huske, det skal. Det er opkastning. Ja. Opkastning. Opkastning med mellemfyn ærter, for eksempel. Det har jeg sjældensmiddelskab i. Ja. 4,5 meter, mand. Tak, Troels. Ved du hvad? Den taster vi ind. Kan I nu have jer en rigtig god tur? Ja, tak skal du have. Godt. Hej, hej. Og... ja. Så er det forår igen.